velkommen til Saras univers. I dag vil jeg rigtig gerne vise jer Rayman-spillet. I dag skal vi prøve at fange en skattekiste. Ja, det er sådan set ret så svært. Fordi man skal holde rigtig meget øje. Okay, lad mig se. Kan man det her? Ja, den her er bare så svært. De andre har jeg klaret. Svært nu heller ikke i starten. Upsi. Ej, hvad laver den? Hallo! Please. Okay, jeg skal følge efter den. Hvad skal man ellers? Nej, for jeg hopper dog. Det er lidt mærkeligt, når jeg hopper. Whee, altså jeg laver salto i luften. Det er da vildt. Det kan jeg engang i virkeligheden. Godt så. Ned! Ej! Hvor det er vildt! Godt, jeg løber. Nej, helt ærligt. Ej, det er første gang i mit liv, jeg døde lige der. Godt. Godt. Så kører vi. Det ser helt anderledes ud, altså, når den hopper. I kan virkelig lave en salto i luften bare for det. Det er lidt vildt. Jeg synes altså, det er mærkeligt. Ej, den gad ikke at hoppe. Det er den skyld, det hele. Nu skal vi i hvert fald efter den. Godt så. Det er virkelig hårdt, det her. Jeg er cirka... Ej, det gjorde vi vildt. Nå. Jeg er cirka prøvet på at få den her skattekiste ihjel i cirka 2 uger. Eller mere, jeg ved det ikke rigtigt. Men det er bare det, hvis jeg vinder nu. Det går mok. Jeg bliver så glad. Ja, det gør jeg. Nogle gange kan jeg bare forstå, at... Ej, du svævede den. Det var ikke min skyld. Undskyld. Nej, det var ikke min skyld. Længere. Nej! Jeg dør på 1 sekund. Det er der ingen, der vil have. Okay, jeg lyder som baby, jeg indrømmer. Det her skal nok gå rigtig. Hvad skete der der? Hov, nu står du og danser. Hallo, det har jeg ikke bedt dig om. Hallo, helt ærligt, mand. Du skal jo hoppe. Nå, okay, du hopper. Hop som en ged. Okay, ged hopper nu ikke. Det er vist mig, der hopper. Jeg hopper rundt. Godt, så styrer vi. Bum. Og så kommer hun i en stor koldbøtte. Ja. Hvorfor laver hun egentlig ikke koldbøtte der så? Nej! Nu ved jeg, hvad jeg skal. Godt, så. Den har jeg også næste gang, jeg dør så.